God aften, alle sammen. Så er det velkommen til min live, som jeg har glædet mig enormt meget til. Jeg hedder Annie Skov Nielsen. Det vi skal tale om i aften, det er dufte og duftes betydning. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg er blind, som I stort set nok alle sammen ved, men jeg der ikke gør, så er jeg blind. Så det der med at indstille kameraet og have hovedet lige i fokus og holde det der, det kan gå galt. Så er I advaret. Ligeledes har jeg valgt, at spørgsmål, de besvares i tråden efter indlægget. Så skal jeg nok prøve at besvare så mange af dem som muligt. Og hvis der er noget, der kræver mere svar, så kan det være, at jeg tager dem med på vores live sidst på måneden, hvor vi sådan samler lidt op på måneden, der gik. Det kan også være, at jeg... Hvis nu der kommer et rigtig, rigtig godt spørgsmål, så kunne det jo være, at jeg kunne lave en lille YouTube-video, som jeg selvfølgelig deler med spørgeren, men også her i gruppen. Så hvis der kommer et rigtig godt spørgsmål, så kunne det godt være, at jeg kunne lave en lille live sidst på ugen. Men ellers bliver spørgsmål besvaret i tråden, eller på vores live, som sagt, sidst på måneden. Ja. Så skal jeg fortælle lidt om mig. Jeg er født blind, som sagt. Og selvfølgelig så har jeg jo manglet den synssansen. Og så er der jo mange, der vil sige, jamen det er derfor, du er kommet til at gå så meget op i dufte. Ja og nej. Jeg tror faktisk, at det ligger lidt i mit DNA. Lige meget om jeg er blind eller ikke. Men selvfølgelig har jeg manglet en sans, og ja, så har jeg skulle bruge nogle andre. Og så har jeg valgt, som man så kan sige, at bruge lugtesansen, duftesansen, som jeg foretrækker at kalde den. Men dufte betyder meget for mig, og de har altid gjort det. Som barn, der kunne min mor give mig en blomst i hånden, og jeg kunne bare sidde og snuse og dufte og sidde lige stille. Og jeg rendte ingen steder, for jeg var jo optaget af blomsten, eller hvad det nu kunne være. Jeg var nok også en af de første børn til at tulle i min mors, jeg tror, eneste parfume. Jeg havde en sød, dejlig lærer, som forbarmede sig over mig, så jeg fik lov at dufte i hendes en gang imellem. Og det er jeg dybt taknemmelig for jeg har altid elsket dufte. Og jeg var ikke ret gammel, da jeg viste den store interesse. Og som ung, der tog jeg faktisk kurser i aromaterapi. Og det har altid interesseret mig, det her med olier. Men det har altid været lidt svært at få fat i dem. Også på en måde, så de sådan rent økonomisk var til at betale. Det er jo så lidt anderledes i dag. Blandt andet på grund af doTERRA. Og det giver mig faktisk anledning til at fortsætte min lille fortælling lidt, og fortælle, hvorfor kom jeg med i doTERRA? Ja, og ved I hvad? Det er faktisk 4 år siden i morgen. Så det er sådan en lille fejring her. I 2020, lige før verden lukkede ned. Jeg er dybt taknemmelig for, at jeg havde duftene at gå op i, imens jeg gik hjemme. Jeg gik hjemme i næsten 2 år. Så for mig var det simpelthen en kæmpe stor gave at have doTERRAs skønne dufte at gå op i. Jeg ved sgu ikke, hvor jeg ville have været uden, helt ærligt. Men der, hvor jeg opdagede doTERRA for alvor, jeg har stødt på doTERRA flere gange, og jeg har også været ved at signe op en gang imellem, men det har der været så forskellige grunde til, som at jeg ikke gjorde. Men så var der en workshop i Køge, som jeg ikke kunne komme med til. Nå.
Øhm, så skete der det, at jeg siger til Victoria, Nordstrøm, så siger jeg til hende, hey Victoria, det var godt nok ærgerligt, jeg kunne godt have tænkt mig at være med i morgen. Nå, så vi kan bare køre en tur til Hornbæk søndag. Det er også meget sjovere. Det er om blomsterdufte. Det er lige noget for dig. Ej, siger jeg til hende, der er for langt. Ej, siger hun, lad os bare smutte en tur til Hornbæk. Det er fint nok. Jamen, så siger jeg, hvis du har lyst til at køre så langt, så gør vi det. Og jeg havde det ikke ret godt den dag, og det var egentlig sådan, jeg var lige ved at aflyse det hele, og så tænkte nej, nu tager vi afsted. Vi kom afsted, og vi fik den mest fantastiske tur til en blomsterworkshop, som Christine og Anne havde arrangeret. Der var så smukt, der var så dejligt. Det var virkelig et skønt sted, vi var. Og alle de der blomsterdufte med rose, jasmin, geranium, ylang ylang og den skønne whisper. Det, der gjorde aller dybest indtryk på mig, det var, at Christine lod sin lille bitte fine 5 ml rose gå rundt. Og ved I hvad, den er så smuk, og den er så dyr, og den er bare så, altså at man lærer så dyr og fin en ting, bare gå rundt, så vi alle sammen kan skrue låget af den og dufte til den. Det gjorde et dybt indtryk på mig. Og så var vejen jo ikke så lang. Jeg skulle lige over på den anden side i marts måned, så jeg kunne signe op, og det kom jeg også. Og så troede jeg jo, at jeg skulle have alle de her blomsterdufte, dengang jeg skulle signe op. Så siger Isabella til mig, ja, du kan måske så få en whisper, men jeg synes, du skal starte med Essentials home kittet, som jeg faktisk kommer til at fortælle mere om i løbet af ugen. Og det var ligesom home kittet, jeg startede med de 10 olier til husapoteket. Og der startede min rejse med olierne. Men jeg vil sige, noget af det aller vigtigste for mig ved olierne, det er jo helt klart duftende. Tag en olie for eksempel, så sidder jeg her med den, jeg altid har ved siden af mig, når jeg skal tale. Og det er nemlig spearmint. Den har jeg altid, så jeg lige kan dufte til den en gang eller to, imens jeg taler. Så kald mig lidt skør, det må I gerne. Men den gør et eller andet fuldstændig fantastisk. Og bare det, den står her ved siden af, den er bare en tro følgesvend for mig. Ja, men det som jeg vil gå videre med at fortælle, nu var det lidt om min egen historie, det synes jeg, at den hørte til her, hvor vi taler om dufte. Så nu vil jeg fortsætte videre til at fortælle om vores lugtesans, som jeg foretrækker at kalde den, duftesansen. Det olfaktoriske system. Jeg sætter altså lige min telefon på lydløs. Jeg er så bange for, at den skulle ringe. Slå forstyr ikke til. Okay, jeg har slået forstyr ikke til. Ja. Ja, det olfaktoriske system. Jeg synes jo, der er en tendens til at undgå dufte i vores samfund. Jeg synes, det er blevet sådan lidt, jo mindre duft der er i noget, jo bedre er det. Jeg synes, det er synd og ærgerligt og en virkelig stor skam. Der er så meget, vi kan hente i dufte. Der er meget større traditioner for at bruge dufte rundt omkring i verden, end vi har i Danmark. Jeg ville ønske, at vi i Danmark fik mere øjnene op for alle de gode ting, som dufte, og alle de gode ting, vi kan bruge vores lugtesans til, og det kommer jeg ind på i det følgende. Skaber dufteallergi? Ja, i nogle tilfælde. Men især hvis vi omgiver os med og bruger dufte, som ikke er rene,
Eller hvis vi bruger dufte, som er meget kemiske. Selvfølgelig kan naturlige dufte give allergi. Men hvis man har nogle gode måder at bruge dufte på, så er jeg helt sikker på, at det vil være meget, meget få tilfælde. Blandt andet, og det kommer jeg lidt ind på senere, så skal vi passe på med ikke at gå og dufte til dufte, som vi ikke kan lide. Men det kommer jeg lige ind på lidt senere. Efter min mening er dufte mindst lige så lækre som smykker. Jeg tænker ofte, hvis jeg dufter en person, som har en lækker parfume eller en anden lækker duft, så oplever jeg duften som et smykke. Vores duft er også med til at gøre os til de unikke mennesker, vi er, og skabe en energi omkring os. Det kan man jo sagtens bruge bevidst, hvis man har lyst til det. Jeg vil fortælle lidt om, hvad det er, duftesansen kan gøre for os. Jeg forstår godt, at nogle mennesker tænker, at det er noget mærkeligt og mystisk noget, at dufte virker. Hvis man ikke forstår sammenhængen, så kan man godt tænke, det tror jeg ikke på. Men det er faktisk videnskabeligt bevist, at dufte virker på vores hukommelse, indlæringsevne, vores humør og vores adfærd. Når vi ser på noget, rører vi noget, smager på noget eller hører lyd, så ledes sanseindtrykkene først til thalamus, som er den del af hjernen, der hjælper os med at bearbejde indtryk og sende dem videre til de relevante dele af hjernen. Det er amygdala, hvor vores følelser håndteres, og hippocampus, som håndterer vores hukommelse. Det er noget anderledes med dufte, lugte. De går uden om thalamus og direkte til lugtenerven i hjernen, som er direkte forbundet til amygdala og hippocampus. Så dufte bruger så at sige ingen mellemregninger eller mellemlandinger. De udløser lynhurtigt stærke følelser og minder. Indimellem er dufte en motorvej til vores dybeste følelser. Altså, jeg har hørt om mennesker, som er kommet i kontakt med dybe traumer, og bare ved at dufte en duft. Men dufte påvirker især den højre hjernehalvdel. Dog vil jeg sige, at den venstre aktiveres, hvis for eksempel der er ubehagelige lugte. Noget af det, Christine Eilvis siger, og som jeg vil give hende så meget ret i, det er, at dufte er ordløs terapi. Der er så mange ting, vi kan rode os ud i med vores ord, men hvis vi bruger duftene, så kan vi måske nogle gange få dem løst på en mere energetisk måde, og på en måde, hvor vi kan komme uden om i hvert fald nogle af ordene. Nogle af ordene skal vi have med, men nogle gange kan det måske være godt at komme uden om det værste kaos, som ord kan skabe. Ja, som sagt kan man bruge dufte bevidst til at støtte indlæring. En enkelt lille øvelse. Brug en bestemt duft, når du virkelig skal koncentrere dig og lære noget nyt. Brug den samme duft, når du sover, når du så skal fremlægge det stof, du har lært. Så kan du have duften med, og den kan støtte dig i at huske det, du skal fremlægge. Det er i hvert fald et lille forsøg værd. I det hele taget, så gør det, at vi bruger dufte i en diffuser om natten, at vores kognitive processer bliver mærkbart forbedret, og det er rigtig, rigtig meget, de bliver forbedret. Især hos ældre mennesker har det vist sig.
Jeg kan mærke dagen derpå, om jeg har brugt diffuser om natten eller ikke. Der er mere lys i pæren, hvis diffuseren har kørt om natten. Jeg sørger dog for, at jeg skifter meget mellem duftene. Også for, at jeg ikke vender mig for meget til en bestemt duft. For så er der en tendens til, at der skal mere og mere af den i diffuseren. Det er i hvert fald sådan, jeg oplever det. Jeg hørte for nyligt et lidt pudsigt eksempel fra England på, hvordan dufte kan være med til at regulere adfærd. Det var nogle børn på en skole, der var handicappede. Jeg tror, de havde en form for ADHD eller autisme. De havde ligesom deres egen bygning, og de opførte sig egentlig rimelig godt, når de var i deres egen trygge og vante omgivelser. Men når de så skulle have fysik, så skulle de over i en anden bygning, og de opførte sig helt forfærdeligt. I England har man i mange år brugt aromaterapi. Man har en meget stor og stærk tradition for aromaterapi. Så man fik en aromaterapeut til at arbejde med børnene, eller de unge mennesker, som de retteligt var. Hun brugte nogle bestemte dufte, først i deres vante omgivelser, så efter nogen tid, så blev de præsenteret for de samme dufte i fysiklokalet. Der gik meget kort tid, så var der ro, også i fysiklokalet, fordi duftene skabte tryghed for børnene. Og selvfølgelig var man opmærksom på, hvad det var for nogle olier, man brugte, og det kan jeg simpelthen ikke huske, men det er jo simpelthen at finde nogle af de olier, som har en tendens til at gå ind og støtte os i at blive trygge. Og det er jo faktisk noget, vi kan mærke, hvis vi sætter os med olierne og bare dufter lige stille til dem og tør og fordybe os i duften. Der er mange spændende måder at bruge dufte på. Altså min yndlings er netop bare at dufte og lade mig opsluge af duftene. Men der er også mennesker, som kan koble dufte til andre sanser. Jeg kan en gang imellem koble dufte og musik, og synes, at der er sådan en naturlig connection der. Du kan jo altid prøve at mærke, om du har sådan nogle andre sanser, du godt kan lide at koble duftene med til. Og prøv at udforske lidt, hvad dufte gør for dig. Du kan jo vælge at tage nogle ganske almindelige fra køkkenskuffen. Krydderierne kan man sagtens starte med, hvis ikke man har nogen olier, eller indtil man får nogen. Dufte betyder noget for os alle. Måske endda også, hvis vi har mistet lugtesansen. Det kan godt være, at man kan fange vibrationen alligevel. Jeg kan huske under corona, der kom faktisk meget fokus på det her med æteriske olier, fordi man faktisk kan bruge dem til at genskabe duft, hvis man for eksempel har haft corona eller en alvorlig forkølelse, hvor den der duftesans, den lige er smuttet, ofte sammen med smagssansen. Og det kan faktisk også støtte smagssansen, at man starter med at prøve at genskabe sin lugtesans. Et af de rigtig gode steder at tænke dufte ind, det er også i vores meditation eller vores yoga. Der hvor vi skal fordybe os, og der hvor vi skal slappe af. Sidder vi for eksempel og læser, så er det vanvittigt godt at have en diffuser kørende. Og det er også vanvittigt dejligt at dufte til den her spearmint. Jeg bliver så glad i låget af den. Ja. Jeg har en regel, som jeg gerne lige vil fortælle om. Hvis jeg dufter til en duft, som jeg ikke
tiltrækkes af den dag, så lader jeg være med at bruge den. Der kunne jo være en grund til, at jeg ikke vil have præcis denne duft i mit system denne dag. Jeg bruger aldrig en olie uden at have duftet til den først. Det har ofte gjort, at jeg har skruet låget på en olie og valgt den anden. Der er ikke noget mere ærgerligt, end at få hældt en olie i diffuseren, som jeg bare ikke havde lyst til, ikke brug for, eller som måske nærmest kunne give mig kvalme. Indvendingen kan så være, hvis man har brug for en olie, som man ikke kan lide duften af i forhold til at arbejde med et eller andet følelsesmæssigt. Jeg vil sige, som aromaterapeuterne, så findes der en anden, som du kan lide, som gør næsten det samme. Så tag den og arbejd dig forsigtigt ind på den, du ikke kan lide. Det er aldrig stationært, hvilke dufte vi kan lide. Prøv at lægge mærke til, hvordan det skifter for dig. Jeg synes, det er vigtigt at være opmærksom på, at man bruger rene æteriske olier, når man bruger olier. Derfor er jeg så vild med doTERRAs olier. De er rene, der tages hånd om naturen og de mennesker, som producerer olierne. Der er tænkt på alt. Hvis du vil vide mere, så kontakt den, der har inviteret dig ind til at høre den live. Du må selvfølgelig også altid gerne skrive til mig, hvis du har spørgsmål. Og som sagt, så skulle der komme et rigtig godt spørgsmål, så er jeg frisk på at lave en lille live til, eller en lille YouTube-video, som kan deles. Ja, men det var i hvert fald sådan det, som jeg rigtig gerne ville dele med jer i dag. Og husk nu at gå ud og dufte til en masse olier. Ja, og så vil jeg lige sige en lille ting, inden jeg slutter. Det er, der er så mange mennesker, der bruger olier i sauna. Og jeg synes, det er så godt, og jeg synes, det er så fint. Men jeg vil bare sådan ønske, at man også der tænker på at bruge rene olier. Ja, jeg ved godt, de er lidt dyrere end så mange andre olier. Måske bruger du også lidt mindre af den, men i hvert fald så er det en helt anden oplevelse for dem, der skal dufte til olien. Jeg vil virkelig anbefale jer at bruge rene dufte. Det skal være mine sidste ord for i dag. Pas rigtig godt på hinanden, og skriv endelig en masse spørgsmål, og skriv endelig til mig, hvis der er noget, I ønsker mit svar på i en privat besked. Det er helt fint. Kærlig hilsen her fra mig, Annie.